Det er Sig noget! Det er fedt! I dag optager vi med en meget dårlig kvalitet på webcam. Det lægger ret meget. Det kan man slet ikke se. Ej. Ej, det tror jeg ikke. Man lægger mærke til. Tror du ikke godt, man kan lægge mærke til det? Nu får du mig til at lyde på langt. Nå ja. Jo. Nå, vi vil bare lige snakke lidt om, hvad vi vil forestille os i dag. Vi skal sove sammen. Ej, I samme seng. svejt. Sådan er det mig. Kamera. Skal vi se det? Ej. Fuck, jeg ser færdig ud. Det er ingen anden, der er træt af skide. Det er kun ikke. Ej. Fuck min telefon. Nå, lige meget. Nå, det er sådan lidt underlig video det her, men der kommer en video senere, hvor vi danser til nogle sjove sange, men vi har lagt ind på vores blog på Facebook. Så I kan bare gå ind og skrive, hvilken sang I vil have, vi skal synge. Og det skal vi så nok gøre. Hallo? Hallo? Du får helt vildt mange demmer, jeg er ikke, der er ikke nogen, der vil gå til mig. Det bliver sejt. På liv lige nu. Og vi hedder Emilia. Jeg tror godt, de ved, hvad vi hedder, så skal. Ellers så får I det lige fortalt igen. Den der. Hun hedder Mia Madsen. Og hende der ved siden af mig, hun hedder Michelle Nielsen. Altså, hun er ikke så klog nu. Hun er ikke så klog. Ja. Det er fucking dig, der ikke er så klog. Du skal ikke se, hvad der sker med det. Det var jeg nødt til. Nå, det er meget. Jeg kører for min skoletest. Ja, siger du det selv? Ja. Vi får til at lyde som om jeg kører langt sagfejl. Men. Hallo? Nej, jeg kommer ikke ud. Nå, men altså, den video vi optager senere, den bliver altså på telefonen. Er der nogen, der kommer? Nej, vi får ikke alone. Woo! Fest! Au. Den kommer senere på min telefon. På iMovie. Så derfor er det meget bedre kvalitet. Sur. Du er så stor! Det var meget godt, at man tidligere. Nå, lad os lige ligge ned. Altså, de kan slet ikke se, hvem vi er. Ja, nu bliver den kartofler. Coca-Cola! Harbo. Hvor grimt, mand. Og en klam harbo. Man kan jo ikke engang se mig. Ej, det er min Vi vil sådan set bare lige sige til jer, at vi elsker jer, hvis I følger vores blog. Og hvis I liker vores videoer og subscriber os. I må meget gerne kommentere på nogle nye videoer hernede, tror jeg. Hernede under her i kommentarer i beskrivelsesboksen. Så skriver vi i vores blogs på Facebook. Ja. Og vores egne profiler. Ej, det gør vi ikke. Ej, måske kan vi. Måske. Det kan vi godt finde ud af. Men nu vil vi bare sige, have en totalt fed aften, og vi snakkes. Ja. Hej hej.